Yes. Så kaster jeg mig over det, der ligesom er hovedkernen i dansk trafikpolitik. Det er nemlig de der trafikforlig. Og der starter jeg så nu, jeg har tre trafikforlig, der starter jeg så med det, der hedder en grøn transportpolitik fra 2009. Og det er det, man sådan, det er bare en almindelig aftale, virkelig en privatretlig aftale mellem nogle partier. De mødes uden for Folketinget, jeg må så må sige, de kan også godt mødes i Folketinget, men det har ikke noget med Folketinget at gøre. Det er noget, de aftaler privat. Så det er bare sådan et stykke papir, som jeg beskriver det der. Og der er så en hel del overordnede mål, som de indleder med, hvad de vil med den her aftale. Og dem har jeg så ud til højre sådan for lige til nogle overskrifter og sige, der har vi noget CO2-reduktion, vi har noget trafikvækst, der skal være kollektiv, noget vejudbygning, hvis det ikke kan undgås, noget cyklisme, grøn, forskning og udvikling, naturbeskyttelse og sikring i bymiljø. Det er jo simpelthen alle de politisk rigtige overskrifter, man overhovedet kan komme tænke over. Så det er jo en vældig positiv indgangsvinkel til det her. Så har jeg så gjort det, at jeg har forsøgt at sige, hvordan kan vi nu rubricere de her hovedmålsætninger. Og den nærmeste der af de røde der, den kalder jeg rammevilkår for en målsætning. Hvad mener jeg med rammevilkår? Ja, det er helt banalt, ligesom når man er ude i lufthavnen, når man har sin håndbagage med, så kan man tage den ned i sådan en kasse og se, opfylder den rammevilkårene, eller gør den ikke? Men de interesserer sig ikke for, hvad der er i håndbagagen, altså udover, at der ikke må være sprængstoffer. Så det er rammevilkår. Så er der principielle indsatser. Der er sådan ligesom mere kød på, hvor skal vi hen af med det her? Hvad er det for nogle typer indsatser? Og til endelig er det, hvad skal vi overordnet opnå ved det her? Og hvis jeg så kigger ned på dem, sådan en efter en, jeg skal ikke gennemgå dem, så har de jo altså en tendens til, at de alle sammen ligger over i højre side, nemlig rammevilkår, hvor der er sådan nogle pæne beskrivelser af, hvad vi vil og så videre, men ikke rigtig noget om, hvad det så præcis skal være. Så er der lidt omkring cyklisme og vejudbygning. Men det, der ikke står noget om, det er sådan de samfundsmæssige af det, man dybest set vil med det her. Og det er en rigtig god opskrift til at kunne have nogle friheder til at lægge ting ind i sådan en plan selv. Og det har man så også gjort. Altså, det resulterede i sådan et kort her, og det er ikke meningen, at jeg vil gennemgå alle de der enkelte projekter. Men det er helt tydeligt, at sådan et forlig her, det er blevet strikket sammen ved, at der er, alle har fået lidt, måske også hjemme i egen valgkreds. Så det hele er blevet fordelt, og alle er glade. Og på det tidspunkt blev der så brændt ca. 100 milliarder af, og banen fik mest, vejene lidt, og cyklerne også, og havnene noget. Og pengene, ja, hvor kom de fra? Der var noget salg af Scandlines for 6 milliarder, der var et kassetræk fra Storebælt på 9 milliarder, så var der en sjov en, som er DSB's besparelse på grund af IC4. Jeg skal lige sige, det er 2009-tal. Og grønne kørselsafgifter, som er opgivet, og driftsbesparelser ved signalprojekter, der er andre sjove ting. Og så det, til sidst er der så det skattefinansierede råderum. Men det er ligesom den der enorme pakke, man har fået strikket sammen. Og kloge folk har belært mig om, at men de skrev ikke under på i 2009, at det skulle være sådan. Men der gik ikke mange år efter, at så havde de skrevet under på de der anlægslove, der skulle til for at få det her igennem. Så det, når man laver den der i 2009, så er det også stort set besluttet, hvad det er, der skal bruges. Og der er det sådan lidt... Jeg forstår godt, at regeringen er nødt til at kigge helt frem til 2020 for at kunne få balance i sin økonomi. Men hvorfor transportpolitikerne skal brænde pengene af også helt frem til 2020, uden at løbende og tage hensyn til, hvad der nu sker i samfundet, og hvor er behovene osv., det har jeg ikke helt kunnet forstå. Men det korte lange omkring 2020, altså 100 milliarder på den ene eller anden måde disponeret uden en vækstmålsætning, det var de der bløde rammevilkår, vi så ude til højre. Og hvorfor det hele i 2020 skulle brændes af i 2029. Og
en mærkelig ting. Altså, hvorfor skal salgsprovenyet af Scandlines altså, bruges i trafiksektoren? Altså, når staten får nogle penge ind, enten ved skatter, afgifter og så plejer de at gå ind i den store kasse, og så sker der en prioritering på forskellige vis. Ja, det skete ikke her, og det er det, jeg kalder bypass-finansiering, altså at man stryger lige forbi der, hvor man prioriterer midlerne, og sender dem over der, hvor man synes, de skal bruges. Og så er der også en mærkelig en, altså hvorfor skal Storebælt overhovedet bidrage med 9 milliarder fra 2015 til 2022? Altså alle dem, der kører over Storebælt, bliver brandskattet for, at vi får råd til alle de der sjove ting, som politikerne har stillet op. Det synes jeg også, hvor er begrundelsen for det? Der er også bypass-finansiering. Så det er sådan en lidt underlig konglomerat af alt muligt, som ikke peger frem mod en eller anden klar transportpolitik, der ser fremad på vækst i samfundet. Hvis vi så kigger på det næste trafikforlig, så er det, der har jeg så taget Togfonden timemodellen. Og anledningen, den kender vi sikkert alle sammen, det var jo, at vi havde et SF, der skulle i regering med vold og magt, men de var jo kommet til at love en hel del ting på forhånd. Og det er jo ikke nemt, når man så får magten og skulle leve op til det, man har lovet, og stå mål for det. Så altså, det brudte valgløfte til pendlerne, det blev erstattet for 28 milliarder kroner nye muligheder for the businessman, som kan sidde der og forberede foredrag, når man holder foredrag på Universitetet i Aarhus, eller hvad man ellers skal rundt omkring i landet. Det er i hvert fald ikke pendlerne, den er tænkt igennem til. Men man havde ligesom været vant til, at bare pengene gik til kollektivtrafik, så havde man ligesom den rigtige politiske profil. Der var ligesom ikke nogen, der tænkte på, at det var lovet til de der frysende pendlere, der står og venter på bussen, og ikke til de der velbjergede typer, der bare skal ud og holde foredrag. Så hovedobservationerne omkring det forlig, det er altså, at det var over natten, og det er jeg overbevist om, at det var over natten, at det blev tænkt for at redde SF som regeringspartner. Når man så næste morgen, hvordan transportministeren så ud i hovedet, så virkede det ikke som om, at vedkommende havde været indblandet i den sag. Oprindeligt handlede det så kun om hovedstrækningerne i Danmark for de der 28 milliarder. Men sjovt nok, så er der kommet en hel del flere strækninger til, og sjovt nok også en jernbane over området, som går ud til lufthavnen. Og mærkeligt nok, så har vi så en Nordsøafgift, der er skrumpet ind nu på grund af ændringerne på hele oliemarkedet, og det har vi ikke hørt meget konsekvens om, hvad det betyder for de her 28 milliarder. Og vi fik også lov at høre, at man rejste rundt og fortalte provinsbyerne, at det skal I slet ikke tænke over det her, for når de her tog, de kommer ud og kører på en ny bro ud over Vejle Fjord og ude til højre for Horsens og så videre. Jeg skal ikke tænke over, for så bliver nemlig meget mere plads til lokaltogene inde på de eksisterende strækninger. Så det bliver meget bedre for jer i Vejle, at for nu er der plads til flere tog der. Det var bare, at det er der jo ikke trafik til. Så de tog, altså hvem skal trafikere med de tog der? Grunden til, at der er hyppige afgange fra Vejle, det er jo, at der er både forholdsvis kort trafik i Østjylland, men der er også den lange trafik, og det gør, at der hele tiden kan køre tog. Men i sidste ende, så sælger man altså den her idé på nogle køreplaner, som ingen skal leve op til om 10-15 år. Det der er det, synes jeg, meget, meget underlige, det er, at partierne går så sammen og binder nu. Og denne gang er det med aftalen, der binder de sig selv ved aftalen for 23,3 milliarder. Og uanset hvad der måtte blive lavet af rapporter, analyser og dokumentation derefter, efter 14. januar, det vil ingen betydning få for beslutningen. Og det er et af de problemer, jeg vil påpege, der er i dansk transportpolitik. Det er de der forlig, hvor man binder sig.
uanset hvad, og det kommer vi frem til, til mere af. Og det er så smart, at man ved at sørge for, at Dansk Folkeparti er med i, i aftalen, og at hvis der skal komme en, en blå regering senere, så skal Dansk Folkeparti være med der. Og de er nødt til at slæve det her, den her aftale med over, så kan de ikke være støtteparti for en blå regering. Så det er sådan en rigtig, rigtig dygtig måde til at sørge for, at noget bliver totalt cementeret. Uden at der har været lavet nogen former for dybtgående analyser af det. Hvad er de ting her? Hvad er fordele, hvad er ulemper osv.? Det er slet ikke, det er slet ikke undersøgt. Men for 23,3 milliarder skal der brændes projekter af, uanset hvad. Og det her, det er jo, hvad skal vi sige, det ekstreme eksempel på det, jeg kalder bypass-finansiering. Altså, man finder 28 milliarder ude i Nordsøen, og de går direkte over til nogle bestemte projekter. Så altså, hvor man til standardfinansiering kræver skatter og afgifter ind, og samlet prioriterer dem og allokerer dem ud, så springer man det over med, ved bypass-finansieringen. Og det betyder jo, at der har man forskærset muligheden for at sikre sig, at det her er samfundsøkonomisk. Den er ligesom sjaltet ud af hele processen. Det kan man godt forstå, at der er nogen, der synes er politisk nemt. Men hvor er hensynet til vækst og økonomi i den måde at, at håndtere investeringerne? Hvis vi så tager Femernforliget fra 2008, og det, der ligesom blev fastlagt i 2008, det var jo altså en bro og ikke en tunnel, og der forelå ikke miljøundersøgelser på det tidspunkt. Trafikprognosen var simpel og hjemmegjort, uanset at man skrev, at den var baseret på internationale eksperter, og jeg ved ikke hvad, det var, for at sige det pænt, ikke korrekt. Tilbagebetalingstiden var dengang 27 år, senest 39 år. Og færgerne, de lukker helt bestemt selv. Det vælger de at gøre, mens Scandline siger, at nu er de fortsætter. Så det er måske sådan en lidt anden situation der i 2008, end den vi har i dag. Alligevel bliver der med 110% sikkerhed stemt ja her engang i foråret. Så den politiske aftale, den har den konsekvens, at Femern, uanset pris, hvad den måtte blive, når tilbudspriserne kommer ind, så er det allerede i 2008 det, man kalder sunk cost. Det vil sige, det er nogle penge, der er væk allerede i 2008. Det er en blankocheck, der er udskrevet i 2008. Man ved ikke, hvad der står på den, men den er udskrevet. Den kan aldrig nogensinde laves om, og den bliver bare underskrevet. Det der forløb, eller det der system med de der politiske aftaler, det gør så også, at sådan nogle kritikere som jeg, altså vi er rigtig irriterende. Og derfor må man nødvendigvis gøre, hvad man kan for at bekæmpe os med alle midler. Og det er de nødt til, fordi de har ingen handlingsparameter på selve projektet. De kan ikke gå ind og sige, ah, men det er måske også lidt rigtigt, det han siger, og så ændrer vi lige der, og så lader vi der, og så videre. Det kan de ikke. De er nødt til at sige, manden har manden må være forrygt, og der er ingen mening i det her, og så videre. Det er de nødt til at sige, fordi de har ikke, de kan ikke kravle ned af træet med det kodex, de selv har valgt for interne forlig. Så det er altså det politiske aftalekodex, der nu bestemmer, at den forbindelse kommer, og ikke en trafikal uomgængelighed eller målsætning. Det er jo lidt sådan en, igen, altså, hvordan kan vi have visioner om et vækstsamfund, når det er sådan nogle spilleregler, vi selv påfører os på det politiske område? Så jeg vil lige gennemgå, hvad det er, der har ligget til grund for selve beslutningen i 2008. Og det så indtil for en time siden sådan der ud, at den grønne strækning, eller den grønne kurve, der den viser, hvordan færgen ind til nu, og den grå, den sådan, var det der gennemsnit, som de mente, man skulle tage udgangspunkt i, og så kom trafikspringet, og så kom den almindelige vækst i 25 år. Og
Hvis vi så lige kigger lidt på, altså argumentet for de der 1,7%, det var så, at det er jo gået strygende i rigtig mange år der på færgeruten. Altså, som man kan se den her, det er næsten ligesom den der kinesiske kurve, jeg tegnede før. Men der er nogle grunde til, at det er gået sådan. Altså først så kom Danmark jo i EF, som det hed dengang. Så var der en mur, der faldt, som også fik betydning for hele Europa. Så var der en Øresundsbro, der åbnede. Så var der et bordershop-koncept, der blev opfundet. Det vil sige, at det koster næsten ikke noget at komme over med færgen. Og så lægger man pengene i bordershoppen og kommer hjem igen. Og så har rederiet alligevel tjent penge. Og så var der pludselig et EU, der blev udvidet til rigtig mange flere millioner mennesker. Og i samme periode er biltætheden steget dramatisk op. Og for at det ikke skal være løgn, så er der kommet noget mere motorvej ned til Rødby og også ned i Tyskland. Og der er det så indtil nu, man har sagt, se her, 3,4% er der steget om året i det her. Så kan det vel ikke være for meget at sige sølle 1,7, som er til 1,4 i dag, kan jeg se. Så kan det vel ikke være for meget. Og der skal vi lige huske på, før der snakkede de jo om trafikspring og almindelig vækst. Og det her, det er jo et sammensurium af trafikspring og almindelig vækst. Altså mange af de her, så har han da glemt at sætte det nye færgekoncept, hvor man gik ned til 45 minutter, og uden at man skulle vende i havnen, og hvad ved jeg, det har jeg heller ikke fået med. Så der er rigtig meget af det her, som er over i trafikspringskategorien, men det har man ligesom ikke brugt som noget argument. Så man har sagt, at når væksten har været 3,4 i så mange år, så kan det vel nok minimum blive 1,7 fremover. Nå, men hvis vi så kigger en gang til på den der vækst, hvad er det så for noget? Og hvis man så kigger nøje på det, så den der borgerlige, den udgør i dag 35% af al personbiltrafik nede på Rødby Puttgarden. 35%. Det vil sige, at om sommeren, der er det jo fortrinsvis ferietrafik, der er dernede. Så uden for sommerperioden, der er det jo stort set hver anden bil, der bare skal over og hente dåseøl. Så hvis vi kigger på det og siger og trækker dem ud, altså jeg har to tal, et fra 13, og så har jeg et omkring 2001. Den stiplede kurve har jeg tegnet ind imellem, men det kan være lidt ligegyldigt, fordi det vigtige, det er det sidste tal fra 13. Så på den måde kan man se, at over en lang periode, så har der ikke været nogen form for substantiel udvikling i trafikken over Femerbælt. Jeg ved så godt, at hvis vi piller de der bordershopper ud, så er dem, der er tilbage, der er en større andel af lastbiler, som betaler noget mere, rigtig nok. Men målt i antallet af køretøjer, så har der ikke i 25 år været nogen trafikudvikling. Nå. Men altså, nu har vi snakket om den der vækst på 1,7%, at den har man nok relateret til noget, der i virkeligheden ikke har så meget med virkeligheden at gøre. Men så er det trafikspringet. Og hvis man kigger på, hvad der er regnet på det, så har man i 2003, der har man beregnet det til omkring 40% i en rapport, hvor vi allerede et år efter i 2004, var man nede på 32%. Og uden at gå i detaljer med, hvordan sådan noget fungerer, så er det der med trafikspring, det er jo noget med, at man propper en tidsbesparelse eller en økonomibesparelse ind i den ene ende, og ud af den anden ende kommer der så et trafikspring. Og der omkring 2003, der var det 73 minutter, og nu er det så 45 minutter. Og de 45 minutter, det har alle været enige om indtil nu. Selv Femern AS har været enige om, at det er det, man skal regne med. Og det var også en af de få ting, jeg lige kunne se i den nye prognose, at det var sammen lige pludselig fra den ene dag til den anden sted til en time. Så det er jo herligt. Men hvis det er 45 minutter nu, og ikke 73, så er det klart, at trafikspringet er ikke 40. Så er det nærmere 20%. Så har jeg på den der nu bedagede model, for der er kommet en ny her, så har jeg tilladt mig at lave nogle følsomhedsberegninger. De vil sikkert blive lidt anderledes med den nye model, men ikke meget. Så hvis vi kigger her og siger, jamen i stedet for at tage udgangspunkt der nede for neden i den grå 2001-trafik, men i stedet for at tage udgangspunkt i 2013-trafikken, og så bruger bare helt samme model, som de bruger i dag, så er der lige 15% mindre trafik.
Hvis vi så tilmed siger, at der bliver 20% på færgen, og stadigvæk regner med de der 40% osv., så er vi nede på minus 32% i 2030. Og sådan kan man altså regne videre. Hvis det nu bliver 30%, så bliver det 40%, de mangler af trafik, og så videre. Den ultimative, hvis væksten ikke bliver 1,7, men 1, så har man stort set halveret det trafikgrundlag, der er dernede. Og så den rigtige ultimative, det er altså at sige, jamen altså, de der bordershopper, de er jo ikke noget. Så den piller vi lige ud af regnestykket. Så er der med alle de nuværende forudsætninger, så mangler der allerede 40%, hvis man ser bort fra dem. Og sådan kan man blive ved. Så der er i den grad behov for, at der bliver regnet på følsomhedsanalyser i forhold til fortsat færgefart. Og havde det været et privat firma, der havde skulle investere i det her, så havde de ikke lavet andet siden 2008, end at regne på det her fra morgen til aften, lige til kontrakterne bliver underskrevet. Så er der nye trafikprognose, og her kan jeg få Cepos til at bevidne, at det her foredrag, det er sendt 11 i formiddags. Så det, står her, det er ikke noget, jeg har lavet nu, fordi jeg har hørt, der er kommet en ny trafikprognose. Men der siger jeg så, at en ny prognose, den vil ikke ændre noget. Fordi den må nødvendigvis ligne den gamle, ellers vil der med 6 års aktivitet være brugt 3 milliarder på falske forudsætninger. Der er ingen i toppen af Femern AS, der kunne holde til, at der kom prognosen nu, der var anderledes end det, der er kommet. Det er fuldstændig umuligt. Altså, de har siddet på hænderne så mange år med det her, så det kunne ikke lade sig gøre at komme med andet end noget, der var lige så godt, eller måske bedre end den gamle. Prognosen har ikke været i offentlig udbud. Ingen kender bestillingen. Også lige her nede på caféen og læse den tyske rapportering om, hvorfor de var valgt, de der firmaer. Jo, det var de, fordi de havde den model. Det var dem, der lavede modellen i 2003, og de var i stand til at genoplive den. Ja. Når man udbyder trafikopgaver i dagens Danmark, så sidder der et firma, der hedder Tetraplan, det var der, jeg var ansat. De har, hvad skal vi sige, nærmest monopol på at drive hovedstadsmodellen. Men det forhindrer ikke, at man udbyder opgaven til nogle andre firmaer, der så får Tetraplan til som entreprenør at levere de der kørsler. Så det der, det er et skalkeskjul for, at de vil lave en aftale med et firma, hvor de var sikre på leverancen. Så det har ikke været offentligt udbud, det er bare givet til et sydtysk firma. Der har med stor sikkerhed ikke været international review på af uafhængige eksperter. Når man tænker på al den debat, der har været, havde det så ikke været rimeligt at sige, nu skal jeg altså se her, den debat må stoppe, og her har vi nogle dygtige eksperter i Sydtyskland, de har lavet det her, her har vi nogen i England, de har kontrolleret det, så stopper Andersen. Nej, fordi det er hverken udbudt, og der er ingen review på det, og der er garanteret heller ikke følsomhedsanalyser på nogle af de afgørende faktorer. Fordi jeg gætter også på, men det skal jo vise sig, der er ikke lavet nogen business case for fortsat færgefart. Det er formentlig også bare en eller anden trafikmodel, der har kørt, og det kan trafikmodeller ikke bruges til. Jeg arbejder med trafikmodeller i 40 år, så jeg ved, hvad jeg snakker om. Så formelt får Folketinget et opdateret grundlag, men løbet er for længst kørt. Der blev stemt ja i 2008. Så den her slide, den bliver altså lavet kl. 11, det er ikke fordi, de nu... Så er der den samfundsøkonomiske vurdering. Nu skal jeg også snart til at passe på, at jeg ikke bruger for meget tid. Hovedtallene ser vi herovre. Der er nogle omkostninger på 36 milliarder dengang, og 80 er på den positive side af benefits. Så det giver jo et plus på 14,4. Hvad kan der være galt i det? Ja, der kan være det galt, at først regner man tidsbesparelserne til 21, og så er der nogle billetindtægter på Femern til 50 milliarder. Det er jo en meget pænt stor post, der indgår. Det, man bare glemte, det var, at der var en næsten, ikke næsten lige så stor, men en relativt tilsvarende stor minuspost på færgerne. Og den sagde man, det glemmer vi lige. Og det glemmer vi ved at sige, at de der billetindtægter, der har været på færgerne, de går lige OP op med de driftsudgifter, der har været på færgerne. Og så kan vi simpelthen pille hele det der færgehalløj ud af regnestykket. Og hvis det skulle være rigtigt, så betød det jo, at færgerne var sådan nogen, der kørte lige på pumperne, som lige fik billetindtægter nok til, at de kunne høre driftsudgifterne ud, og så efter nogle år ville de gå ned og ikke kunne køre videre.
Det passer selvfølgelig ikke. Så der skal nogle korrektioner til, dem skal jeg nu spare jer for. Men hvis man tager nogle meget milde korrektioner, så er vi nede på 7,6 milliarder i underskud. Og hvis man så begynder at kigge på, at det er nogle helt andre udgifter, tyskerne nu har på jernbanelinjeføringen, en ny storstrømsbro skal vi bygge osv., så vil jeg gætte på, at vi kommer op i minus 20 milliarder i den samfundsøkonomiske analyse fra 2004. Derfor får vi ikke en ny samfundsøkonomisk analyse. Der er ingen, der tør lave den. Den kommer ikke. Og hvis vi kigger på det høringsnotat, der er kommet ud omkring VVM-analysen, så var der en tysker, der spurgte, om der ikke skal laves en ny samfundsøkonomisk analyse. Og Femern svarede, jamen det skal der ikke, fordi der blev lavet en i 2004. Og her i Danmark, der er der ikke praksis for, at vi løbende foretager sådan nogle analyser. Det er jo lidt interessant. Og så er det endnu mere interessant, at ministeren her for godt en uges tid siden var til journalistfagfestival i Odense, hvor han udtalte følgende. Vi er forpligtet til hele tiden at opdatere vores talgrundlag, og tilføjer han, det handler om, at Folketinget skal have et grundlag, der er mega solidt. Men ikke nogen samfundsøkonomisk analyse af projektet. Det er jo ikke, for at sige det mildt, det er jo ikke ordentligt. Og det er jo snyd. Men han lever højt på, at der er ikke nogen, der kan gennemskue det. Godt. Nu skal jeg så se at komme til konklusionerne. Fordi det skal ikke bare være kritik og kritik og kritik. Jeg har drøftet lidt med forskellige folk, at der nu er brug for en fri stemme i trafikdebatten. Altså vi har lige set, at Jesper Tynell har skrevet en bog, der hedder Mørkelygten, hvor embedsmænd de fortæller omkring, hvordan de agerer. Og jeg var ved at falde ned af stolen, da jeg læste konklusionen, eller ikke konklusionen, men et referat, hvor embedsmændene i stort tal siger, løgn vil vi ikke være med til, men bedrag, det er okay. Det er holdningen åbenbart af visse steder. Så er der, vi skal høre om en uge, hvor han siger, det der er sket hos DSB, det er ledelsesmæssig fokusforskydning, bort fra det primære transportopgave over til selve virksomheden DSB. Og så er der mig selv, sagde hun, at lave økonomiske følsomhedsanalyser, der dømmer projektet ekstremt robust, uden at inddrage trafikken og dermed indtægterne. Det er ikke en utilsigtet fejl, det er simpelthen bevidst vildledning. Så det er sådan paletten, det er der, vi står. Og offentlig kritik og uafhængig kontrol, har stadig vanskeligere for vilkår. De private rådgivere, de kan ikke sige ret meget, fordi de skal kigge på, om de også kan få de nye kontrakter og kommende opgaver osv. Da jeg fik optaget en kronik i Weekendavisen omkring det her 3. januar i år, der gik jeg straks ind til min direktør. Jeg rytter skrivebordet nu, og I skal pille mig af hjemmesiden som medarbejder med det samme. Og det gjorde de, og vi var begge enige om, at det var det, der skulle til, fordi ellers kunne det firma risikere aldrig at få kontrakter hos de store statslige styrelser. Og de offentlige ansatte, de er også godt tavse. Det er kritik af karriereødelæggende, og politisk musikalitet er blevet til politiseret dokumentation. Og universiteterne, de er også bange, de kan heller ikke rigtig sige noget. Forskningsinstitutterne, de har jo en eller anden form for en rådgiverfunktion, og underlagt bevillingsstyring og strukturændring osv. Der er rigtig mange knapper, der kan skrues på. Og jamen, så vil jeg lige sige lidt om min egen situation i den sammenhæng. Altså, da jeg kom frem med min bog her, der kunne man så læse det der på hjemmesiden, på Henrik Høghs hjemmeside, hvor også lægger navn til. Hvor de kalder det, at jeg som privatperson skriver en bog, et bagholdsangreb. Altså, en fri debat i Danmark, det er et bagholdsangreb. De kan jo bare sige, manden er tosset, det gider vi ikke høre på. Men de kalder det et bagholdsangreb. Hvad er det for en holdning til et demokrati? Men det værste er faktisk, at de siger,
at det er ærgerligt og skuffende, at så mange kræfter bruger energi på at stille tvivlsspørgsmål. Hvorfor gør de det? Det gør de, fordi den der repressive tolerance, som de selv har været med til at gennemføre, som de sørger for at komme ud i alle institutionerne, den gør, at de aldrig hører kritik. Der er ingen, der tør. Der er ingen, der kan. Så til sidst tror de, at det er genialt, alt hvad de siger og gør. Så når så endelig er en, der siger, fordi han har alderen til det, han har pengene til det, kan stille sig op og sige, det forholder sig ikke sådan, så er det ærgerligt og skuffende. Så der er brug for noget, og jeg og nogle andre har tænkt på, at der er brug for en tænketank trafik, og det kan være, at vi skal spørge Cepos, hvordan man gør det. Men i hvert fald er der brug for et forum for noget faglig kritik og idégenerering. Og der er brug for afskærmning mod forfølgelse af enkeltpersoner. Og der er brug for en gang imellem at basonere det ud. Og det er overhovedet ikke gennemtænkt endnu, men det, man kunne forestille sig, det er, at der er et lille sekretariat med nogle dygtige medarbejdere. Så skal man lige have fundet 10 millioner først. Så er der en bestyrelse. Og så sidder der faktisk nogle fagfolk, alle dem, der har mundkurv på i dag, de sidder udenfor bag skærmen og kan føde ind med gode idéer til det her sekretariat. Så er der måske en chance for, at den der stakkels sekretariatschef, som skal have en vis alder, så han bagefter, at det ikke gør noget, han ikke, eller hun ikke kan få et job nogen steder. Så kunne man måske få noget ud. Så er der international uafhængig evaluering. Altså både rådgiver og offentlige embedsmænd er under pres for at levere den bestilte løsning. Og derfor burde der være en proces med udenlandske evaluatorer, og de bør ikke være gengangere, sådan at de også er købt. Og der har jeg så, kunne man sige, den nye trafikprognose for Femern, den kunne være et godt eksempel. København Ringsted, hvor man fravalgte femtesporsløsningen, uanset at den havde rigelig kapacitet til det, man kan i den anden ende. 2008-analysen og Nørreport station, som er et skrækeksempel, som I vil kunne høre om en uge. Og så er der noget med trafikforligene, at det er jo fuldstændig ureguleret parlamentarisk område. Altså, de kan bare sætte sig ud og skrive et stykke papir og så skrive under. Og det er så en brevstemme rigtig mange år frem i Folketinget. Så hvis vi kigger på konsekvensen af det her, så for eksempel omkring Femern, jamen så fik vi at vide der i 2008, og at det her det kommer ikke til at betyde noget for nogen som helst i Danmark. Hverken skatteyder eller kunder på Storebælt eller pendler med, mærker noget til det. Og dermed fik man afmonteret en prioriteringsdiskussion. Og i dag siger Benny Engelbrecht, eller det gjorde han i hvert fald i sommer, at jo, der er der altid en risiko. Så de der garantier, de er ingenting værd. Men det er jo dem, aftalen blev lavet på. Så derfor er vi nødt til at have et kodeksforslag, som man meget, meget naivt kunne håbe på, at nogle politikere ville se på. Altså, at forligene kunne angå planlægningsundersøgelser, men de må ikke foruddiskontere anlæg, som de gør nu. Og politiske beslutninger må kun aftales på et fuldt oplyst grundlag, og for de store anlæg kun, hvis der er internationale eksperter på. Og så snart der kommer ændring i økonomi, miljø og trafik, så skal det medføre automatisk revurdering. Det kan være, det er naivt, men man er nødt til at fremsætte nogle naive forslag en gang imellem, for at der måske kan ske noget. Så er der en ny vækstfokus i transportpolitikken. Hvor er vækstfokuset i alt det her, jeg har snakket om? Hvor er de store virksomheder, når det gælder vækst- og trafikinvesteringer? Hvorfor er der pause? Okay. Og et andet spørgsmål er, jeg har undret mig meget over, hvorfor dansk industri er så forhipt i at få brændt 60 milliarder. Hvad er det, de går efter? Har de ingen medlemmer i Jylland? Hvorfor varetager de svenske interesser? Hvad er ideen i det her? Hvad er det for en vækst? Jeg mener, vi må tale vækst, der går ud over byggearbejdspladser. Det kan vi godt blive enige om, men det er rigtig godt med byggearbejdspladser. Men der skal der være vækst i det, som byggearbejderne laver. Den diskussion får vi desværre ikke. Og hvorfor bruger Folketinget ikke bare 2 milliarder mere, i stedet for de 60 dernede? Hvorfor bruger de ikke 62 milliarder? Og så sige, så lægger vi et eller andet kæmpe forskningsinstitution inden for landbrug eller noget andet dernede. Vi har den fede muld nede på Lolland,
Og det bliver fremtidens landbrugsprodukter, der bliver forsket i dernede. Forskerne kan bo i København, som de vil, og der kan være en hel masse nede på Lolland, som får et arbejde, der er blivende omkring det her. Det har vi ikke. Hvorfor har vi ikke det? Fordi de her beslutninger bliver taget alt for snævert i et trafikpolitisk forum. Der er hindringerne for vækstfokus, det er simpelthen, at transportudvalget og transportpolitikerne sidder med alt for snævert defineret felt, og politisk har det ikke fokus. Altså, det er udmærket, at Rasmus Horn Langhoff er formand for udvalget. Han er nyvalgt til Folketinget. Han kom ind sidste år. Sikkert en dygtig politiker, men det er altså ikke en fremtrædende politiker, der sidder på hele det område og skal styre det. Og så er det noget med cykelstier, omfartsveje, elektrificering og signalprogrammer og rulletrapper og hvad vi ejer. Det hele i en stor pærevælling uden tydelig struktur. Derfor der er noget galt i måden, vi kører det på. Det er det sidste, det her, fordi derfor foreslår jeg ændringer i Transportministeriet, altså hvor vi både nu i styrelser og så videre har drift, anlæg, planlægning kort og lang. Og den forudsætter jeg simpelthen, at de kan over i et andet ministerium, hvor der er vækstfokus. Og så kan man sende bestillingerne tilbage, når man har undersøgt det. Der er nødt til at komme mere fokus på det her. Så er dine bønner hørt. Ja. Er slut. Mange tak til Knud Erik, civilingeniør. Og civilingeniør, livslang trafikplanlægger og forfatter. Yeah. Så vil jeg egentlig starte med at sige, at jeg blev jo meget overrasket, da du indledte, og det vil jeg så godt sige tak for den rettelse til min bog om DSB, fordi beløbet 2 kroner per i min bog skriver jeg, at det koster, at betalingen for at køre godstog igennem Danmark er 3 kroner per kilometer. Og så har jeg underoverskriften til det kapitel, der handler om godstransport. Det hedder gratis transport på skinner. Der var nogen, der stillede spørgsmål omkring, hvor meget koster det egentlig i slitage at køre med et godstog. Og det, jeg ved det heller ikke, men så meget kan jeg i hvert fald sige, at godstog slider så meget på skinnerne, at skinner, hvor der kører godstog, er uegnet til højhastighedstog. Så der kommer ikke højhastighedstog mellem København og Hamborg. Og derfor er banen, man nu bygger mellem Ringsted og Rødby, den er også kun bygget til en hastighed på 200 km i timen, selvom den nye bane mellem København og Ringsted er til 250 km i timen. Det er jo interessant. Godstog, de fræser simpelthen skinnerne op, for at sige det rent ud. Ikke? Så det er meget dyrt. Så 2 kroner per kilometer, det er ikke meget i forhold til, hvad det koster. Yes, det var lige sådan et lille sidespring. Men ellers så vil jeg sige omkring prognoserne. Dem skal jeg jo sige et eller andet om. Og der vil jeg bare sige, at det er jo sådan et fagligt oplæg, hvor man ikke rigtig kan komme med nogen kritik, fordi du har sådan set ret i din prognose teknisk. Men det, man selvfølgelig kan diskutere, det er brugen af prognoser, og hvad det egentlig er, vi står med her. Og så er vi inde i det sidste, du også var inde på i dit oplæg, nemlig spørgsmålet om, hvordan er det egentlig hele det administrativt politiske system fungerer omkring transport. Og det vil sige, at vi er faktisk på vej ind i at diskutere offentlig forvaltning. Og nu er jeg jo, det skulle måske i virkeligheden have været en forvaltningsekspert, der kommenterede det, du var inde på. Men nu er jeg jo også en slags forvaltningsekspert, fordi jeg er generalist som fremtidsforsker, og har dog tidligere arbejdet med de her ting. Og jeg tror, man skal, for at forstå problemstillingerne her, skal helt tilbage til enevælden. Det danske forvaltningssystem, det er indførelse af enevældens forvaltningssystem, helt grundlæggende. Og dermed er det meget anderledes end forvaltningssystemet i mange andre lande, for eksempel end i Sverige. Enevælden fungerer jo meget logisk på den måde, at der sidder i toppen en konge, som er valgt af Guds nåde, og han har altid ret. Og i Danmark har vi så erstattet ham med Folketinget, og det er det. Intet over og intet ved siden af Folketinget. Og derfor er det administrative system, vi har, det er naturligvis bygget op til at forvalte de beslutninger, Folketinget træffer. Og det er sådan set ikke meningen i sådan et system, at der skal komme en Knud Erik Andersen og diskutere beslutningerne. For intet over og intet ved siden af Folketinget, heller ikke Knud Erik Andersen.
Det er sådan set problemstillingen. Så kan man kigge på vores transportministerium og sige, det var jo i gamle dage et ministerium, der hed Ministeriet for Offentlige Arbejder. Og det var der jo en vis mening i, fordi i dengang der besluttede Folketinget, at der skulle gennemføres nogle offentlige arbejder, og så havde man et ministerium til at udføre det, groft sagt. Selvfølgelig også lave det lovforberedende arbejde, det er klart, men det var det. Men i og med, at man nu har omdannet det til et transportministerium, så får man jo et problem. For hvad er det? Hvordan kommer det der med transport ind, når intet på siden af Folketinget? Og det, man vel egentlig ville have så, det ville vel være noget med transportplanlægning eller sådan et eller andet. Men dybest set, så kan man ikke lave planlægning i et system, hvor intet må komme op på siden af Folketinget, for det er jo det samme, som at embedsværket begynder at politisere. Og derfor har vi heller ikke transportplanlægning i Danmark, for det kan vi ikke have. Det nærmeste, man er kommet noget, der ligner det, det er, at man analyserer strategiske projekter. Det vil sige, at man vurderer projekter, der måtte være interessante politisk, enkeltvis. Og der beregner man så selvfølgelig rentabilitet, hvis de skal være brugerfinansieret. Man laver nogle prognoser omkring dem, og så laver man også samfundsøkonomiske beregninger. Og samfundsøkonomiske beregninger er egentlig bare en investeringskalkyle, hvor man lægger nogle samfundsmæssige effekter af projekterne oveni. Lad os bare tage Femern Bælt som eksempel. Der vil man kunne lave en økonomisk prognose. Hvor meget trafik vil der være? Hvor mange indtægter vil det generere? Det har vi så hørt nu, at det vil ikke generere så meget, som man måske har forventet tidligere. Det er jo også klart, vi har ikke i 14 år haft økonomisk vækst i Danmark faktisk. Så meget, så alvorlig har krisen været. Men så kan man jo lægge noget oveni og sige, at der er nogle trafikantfordele, der er nogle tidsbesparelser for eksempel for de rejsende, og det er noget værd, og det kan man så lægge oveni, og så har man en samfundsøkonomisk vurdering. Men det, der egentlig er det interessante, det er jo noget helt andet. Det er jo netop det, og der er jeg meget enig med Knud Erik i det, han siger, og det vil jeg godt slutte af med at komme med nogle pointer omkring. Det er, at det virkelig interessante, det er jo, hvad er de dynamiske effekter af transportprojekter? For det er jo derfor, man anlægger dem dybest set. Det er jo for at skabe et nyt Danmark. Det var derfor, man i hvert fald lavede Storebælt. Og det samme kunne man jo godt diskutere med Øresund. Det samme kunne man diskutere med timemodel osv. Hvad er effekterne for, hvordan Danmark kommer til at fungere som land i fremtiden? Og hvordan afspejler det sig i den økonomiske vækst? For det interessante er jo, hvis man bruger 50 milliarder et sted, så skaber det måske ikke økonomisk vækst. Bruger man dem et andet sted, så gør de det måske. Og så er det, man kan gå ind og lave en eller anden form for prioriteringsdiskussion. Og så kommer det med prioritering igen ind, fordi så er vi jo på vej til at lave planlægning. Men det, der så måske er det mest væsentlige, det er så netop den der, når du nævner sygehusene. Fordi hvorfor skal man prioritere i Femern Bælt i forhold til en Kattegat-forbindelse? Hvorfor skal, du havde det selv i den der det trafikpolitiske forlig, hvorfor skal salget af Scandlines, de penge, der kommer der, hvorfor skal de bruges på trafikinvesteringer? Hvorfor skal de ikke bruges på universiteterne? Eller på sygehusene. Altså, hvorfor skal vi have en lille lukket kasse, der hedder transport? Og der kan man jo så stille spørgsmålet med det udgangspunkt, jeg havde før. At sige, det ministerium for offentlige arbejder, man til et transportministerium, hvad man ikke kan gøre, fordi det kan man ikke i det danske forvaltningssystem. Det havde måske været mere oplagt at gøre det til en styrelse for offentlige arbejder. Under et andet ministerium, der foreslår du så et vækstministerium, eller nej, det er et industriministerium, du foreslår, ikke? Men man kunne for eksempel have et vækstministerium, hvor det hørte ind under. Det havde været en interessant diskussion i virkeligheden. Den aller sidste bemærkning er, at man kan faktisk godt komme et skridt videre med at belyse de dynamiske effekter. Man skal bare være klar over, at det skal ske med et andet sprog, end det trafikeksperterne har. Det skal ske med fremtidsforskerens sprog. Fordi det handler jo om i virkeligheden, at man erkender, hvad de her projekter de skaber. Og det, de skaber, det er en ny geografi. En ny transportgeografi. De skaber et nyt Danmarkskort. Og når man kan se det nye Danmarkskort for sig og erkender, at det er det, der er projekterne, så kan man også diskutere, hvordan vil dette nye Danmark kunne udvikle sig, når de her projekter er gennemført. Altså, jeg har lige haft kontakt med de folk, der vil bygge en bro mellem Sydvestfyn og Als. Det handler jo for eksempel om, at så kan Danfoss trække ingeniører fra Odense.
så man får et integreret arbejdsmarked mellem Als og Odense. Ikke? Det er jo det, der er det interessante, men det vil aldrig indgå i de trafikprognoser, man laver. Når man, der vil man bare beregne, hvor meget trafik for Lillebæltsbroerne, der vil flytte sig. Nu stopper jeg. Det var ikke sådan med nogle særlig kritiske bemærkninger. Jeg skal lige sige, at vi er ikke så enige, at vi altid er enige. Tværtimod. Jeg har haft noget kommunikation med Knud Erik Andersen her, mens jeg har været bortrejst. Jeg har været ude at rejse i 2,5 uger. Og der fik jeg da en mail fra Knud Erik, hvor han skrev, at jeg skulle søge læge. Fordi han var uenig med mig i min forsvar for Femern Bælt. Så vi er ikke 100% enige. Det vil jeg blot sagt for, at når nu DSB mener, vi er det. Super godt. Det er vist det, der hedder disclosure på amerikansk. Og ja, altså hvad DSB helt præcist mener, det må fortælle os i næste uge, hvis de tager imod vores indbydelse om at opponere der. Men tak skal du have, Uffe Paludan, fremtidsforsker, som I kan høre som hovedtaler samme tid og sted i næste uge. Nu går vi så over til den fase, hvor både Knud Erik og Uffe Paludan kommer herop og tager imod jeres spørgsmål. I skal igen huske at sige jeres navn, så introducerer du taleren, inden I kommer med jeres spørgsmål. Og hvis I har meget lange spørgsmål, eller i virkeligheden søger en debat snarere end et spørgsmål, så vil jeg bede om at vente, så vi kan prøve at få de korte spørgsmål af vejen først, og så se, hvad der er tid til sidst. Okay, nogen der har korte og rask spørgsmål? Ja, husk at sige dit navn. Jeg hedder Bent Falbert. Jeg synes, det var meget interessant at høre Knud Erik Andersens beskrivelse af omfanget af fortielser og bedrag i hele transportvæsenet. Men det, jeg kunne tænke mig at spørge dig om, det er, hvordan du har kunne holde ud i år? Ja, det er jo et godt spørgsmål. Og der havde jeg det valg. Enten kunne jeg tale ud og være arbejdsløs og få en alderdom uden penge af betydning, eller også kunne jeg finde mig i det. Og der valgte jeg altså at sige, at det, at de der politikere dybest set ikke er deres opgave voksen og forvalter midlerne så dårligt, det skal altså ikke ødelægge min fremtid. Det er deres problem. Men til gengæld har de ingen garanti for, at den dag, jeg er i stand til at sige noget, der gør jeg det. Og det er derfor, jeg har gjort det. Jeg kan så sige, at jeg har haft 30 rigtig fantastiske år. Den her udvikling, det er ved de sidste 10 år, hvor det er gået helt skævt. Så jeg har haft de mest fantastiske arbejdsopgaver og ordentlige betingelser og ordentlige relationer, både til ministeriet og hvad ved jeg. Den her erodering, den er sket de sidste 10 år. Og det gjorde så også, at til sidst, at jeg måtte sige, at nu søger jeg ikke min stilling igen. Blandt andet efter en fyringstrussel og sådan noget, for at levere forkert materiale og sådan noget. Så var jeg færdig. Så orkede jeg ikke mere. Så jeg har altså taget den holdning at sige, jeg vil altså ikke leve på lappen de sidste 30 år af mit liv for at hæve fanen. Men de skal ikke tro, at de kan komme afsted med det til evig tid. Udmærket. Øvrige spørgsmål? Ja, vi har et spørgsmål herover. Igen, husk at sige dit navn. Søren Kærgaard. Knud Erik, det er jo ikke sjovt at stille spørgsmål, hvis man er helt enig. På det umiddelbare plan er det jo i det fremragende indlæg svært at gendrive kritikken. Så jeg vil gå over i et andet plan og så stille et spørgsmål, som også er en kommentar. En trafikøkonom, en trafikplanlægger, en økonom, fremtidsforsker, nu står I der begge to sammen. I baserer, konstaterer jeg, jeres kritik i høj grad på en forventning om rationalitet, en antagelse om, at når vi nu i det her samfund prøver at drive forretningen i Danmark så godt og så hensigtsmæssigt som muligt med hensyn til vækst, medkommelse af behov, plus rent politisk en drejning i den retning, man nu ønsker, så bør man antage som borger, som vælger, at de beslutninger, der træffes i bund og grund, er rationelle og fornuftige. Hele kritikken, og nu kommer min kommentar-spørgsmål, er jo sådan set baseret på en præmis om, at man kan forvente rationalitet. Men vi har jo ikke et meritokrati i Danmark, hvor det er baseret på de, der har evnerne, de, der er dygtigst, også er dem, der træffer beslutningen, så vi regner med, at de bliver rigtige. Vi har demokrati. Demos betyder folket. Folk er ikke altid lige kloge. Hvordan kan vi så forvente, at de repræsentanter, der er de folkevalgte, er ret meget klogere end folket? Hvis nu de folkevalgte, som jeg godt ved og kan se også af dine citater,
ofte fremtræder som rationelle og gerne vil begrunde de beslutninger, de træffer, hvis nu de ikke postulerer at basere deres store beslutninger herunder de trafikpolitiske investeringer på rationalitet, men faktisk sagde åbent og lige ud, vi ved godt, det ikke er særlig fornuftigt, vi vil have en Femern Bælt-forbindelse, og vi vil have en til Fyn og en til over Helsingør og en over Samsø, vil det så ikke erodere en stor del af kritikken, sådan så den i virkeligheden kan reduceres til, at de postulerer rationalitet, men hvad nu hvis de ikke gjorde, har de ikke lov til at træffe de beslutninger, de vil, når bare de vedkender sig? Jo, Søren, 100%. Hvis de stillede sig op og sagde, at vi vil have den der forbindelse, og vi er sådan set ligeglade, vi vil bare politisk have den. Fint, så har jeg ikke blandet mig i det her, så har jeg måske forsøgt at stemme på nogle andre næste gang, helt personligt osv., men det er sagen uvedkommende. Der hvor bedraget begås, det er, at den der helt afgørende rapport, der hedder Finansiel Analyse, som blev lavet i 2008, den blev tvistet til, at den skulle reproducere den politiske ønske, og derfor blev den lavet, som den blev lavet. Det synes jeg ikke er acceptabelt. Jeg synes, det er fuldt acceptabelt, hvis de stiller sig op og siger, det er godt, der sidder nogle trafikplanlæggere, og hvad ved jeg, og arbejder med det ene og det andet, og vi har set den dokumentation, og den dokumentation, og den dokumentation, men vi mener, at vi lægger vægt på noget andet. Vi vil gerne have noget integration mellem Danmark og Tyskland. Så har jeg ikke gjort noget. Så har der ikke været grundlag for kritik. Det er så længe, altså, og jeg har også altid sagt, at den der storebæltsbeslutning om at lave den nordjyske motorvej, den var lige efter bogen. Fordi det blev tydeligt, at man sagde, for at få balance i Danmark, så skal der ske noget op i Nordjylland. Det balancerer vi af dernede. Og de rapporter, der blev lagt frem fra Vejdirektoratet omkring de der motorveje, de var sober, hvad ved jeg. Og politikerne sagde, at det er fint, men vi beslutter altså alligevel. Det er lige efter bogen. Det her, det er ikke efter bogen. Super. Vi tager et spørgsmål mere herovre. Jamen, jeg vil godt lige... Ja, okay, men hurtigt, fordi vi har ikke så meget tid. Jamen, jeg er enig med dig i, Danmark ikke er Singapore. Det er også rigtigt, at det man kan sige, nu var jeg inde på den der sammenligning med enevælden, ikke? At det der, vores system er jo gearet til, at vi har en sindssyg enevoldskonge. Så hele systemet er gearet til, at han hver dag skifter mening, og derfor så kan man lave nye beslutninger hver dag. Og det man har gjort, det er i virkeligheden, at man i dag har gjort den politiske proces til erstatning for enevoldskongen, når man tænker forvaltning. Og det vil sige, at de sindssyge beslutninger, der kunne komme ud af den politiske proces, dem udfører man så. Og der kan man jo så spørge om, kan man gøre noget? Og noget kan man gøre for at få noget fornuft eller noget rationalitet ind i det her alligevel. Og en af de ting, man kunne gøre, det er jo, at man kan sige, at for at gennemføre en beslutning, skal man også have belyst beslutningen til bunds. Og det er lidt det, man begynder på, når man laver VVM-undersøgelser med miljø, hvor man har en lov, der simpelthen siger, at der skal man lave nogle miljøundersøgelser. På samme måde kunne man jo godt have nogle lovkrav om, at man skal have undersøgt de samfundsmæssige udviklingsperspektiver, der ligger i trafikprojekter, men det undersøger man ikke. Og derfor ender man jo også med gentagne gange, at man overser de der samfundsmæssige udviklingsperspektiver. Også når man planlægger projekterne, sådan at projekterne ikke tager højde for, at de skal realiseres. Det er jo det, der har været problemet med Øresund. Det er, at man har lavet nogle kapacitetsbrister forskellige steder, fordi man ikke har været åben over for, at der kunne opstå en regional udvikling omkring Øresund. Fordi den også er tænkt som transitforbindelse. Ikke? Okay, tak. Vi er desværre ved at løbe tør for tid, så det må vi høre mere om til dit hovedforedrag, Uffe. Vi har to spørgsmål tilbage for i aften, og vi har ikke så meget tid, så hvis både spørger og svarer kan gøre det så kort som muligt, så bliver vi glade. Ja, Jonas Herby fra Incentive. Det er egentlig bare en meget kort servicemeddelelse. Det er, at Transportministeriet har faktisk bestilt en opdateret samfundsøkonomisk analyse af Femern Bælt, som vi sidder og regner på lige nu, og den skulle være færdig her inden for relativt kort tid. Om så er det kommet til at påvirke beslutningen, det må vi så vente og se. Men den er i hvert fald på vej. Super. Skal det være, vi hører dem om den på torsdag? Okay, vi har så... jeg tror, der var en spørger her om en mand, der er markeret før jer andre. Så du skal sige det navn. Frede Vestergaard, vi er ikke avisen. Det er bare en kommentar. Der var en omkring timemodellen og togfonden. Der var et andet problem, man også løste ud over SF's problem med forskellige løfter omkring hovedstaden. Det var, at man fik ordnet... man havde jo lovet, at man ville have genforhandling af Nordsø-beskatningen for DUC.
og det fik man lukket ved samme lejlighed, uden at der reelt skete noget. Og husk så korte svar som muligt, men sko. Så er det bare. Ja, det er jo bare rigtigt. Okay. Ja, der var to, der tilføjede. Ja, så vidt jeg så, så tror jeg, det var dig først. Husk at sige dit navn. Hej, Marie Bjergqvist. Jeg vil spørge, hvordan du tænker, man helt konkret skal få politikerne til at tage mere samfundsøkonomisk og optimale beslutninger. Og om du tror, det er realistisk, at politikerne de vil begrænse sig ved at låse sig fast på sådan et kodex for, hvordan de skal tage beslutninger? Nej, det er ikke realistisk. Men hvis der er tilstrækkelig fokus på det område, så er der grænser for, hvor ekstremt de kan tillade sig at agere. Og det er også klart, at vi lever altså i demokrati, og de må jo gøre, hvad de vil. Men hvis der bare er åbenhed om, at man skal principielt lave den slags ting, og det skal køre i princippet efter nogle vedtagende retningslinjer. Det er jo klart, når EU laver et direktiv omkring VVM, så er det jo ikke, fordi beslutningen skal tages før VVM, så er det fordi beslutningen skal tages efter VVM. Så altså, hvis der kan komme lidt fokus på, at tingene skal komme i rækkefølge, og at rapporterne ikke er fordrejet, så er det jo helt i orden, at politikerne bestemmer whatever de vil bestemme. Men så der ikke er så det materiale lægges frem, er sobert. Og der tror jeg altså på, hvis man kan få lavet en tænketank, der kan få lov at trække nogle af de her ting frem i lyset, som ikke kommer frem i dag, fordi der er ikke andre end sådan nogle typer som mig, der kan sige det, så tror jeg, der vil begynde at ske et eller andet. Det vil aldrig blive perfekt, men jeg tror, der vil kunne ske noget. Super. Paludan, en sidste kort bemærkning? Med en sidste kort bemærkning skal jo være vedrørende mødet næste uge. Ja, det siger jeg. Jeg vil bare sige, at nu har vi jo hørt, at Knud Eriks bog er til salg her bagefter. Det vil min bog selvfølgelig også være. Og til den tid har jeg også fundet en pæn rabatpris. Men jeg har ikke tænkt over det endnu, så... Ja, så det er jo noget af det, jeg skulle have sagt. Men så er vi jo faktisk færdige. Var der ikke lige et spørgsmål mere dernede? Okay, det skal være super, super kort, for vi har faktisk ikke mere tid. Lars Nikolajsen, jeg vil bare sige, at det arbejde med samfundsøkonomiske beregninger, der har jeg erfaring fra, at naturgasnettet blev besluttet i slutningen af 80'erne med Poul Nielsen som energiminister. Jeg skulle beregne samfundsøkonomiske priser for halm og træ, som jo var i konkurrence med naturgas. Det var jo så tydeligt, at man ønskede naturgassen, og man lagde en samfundsøkonomisk pris for naturgas, som gjorde det stort set umuligt for halm- og flisprojekter som brændsel at komme igennem og argumentere. Så historisk set er der tradition for den slags politisering. Tak. Nej, sidste kort kommentarer, fordi vi lukker altså mødet nu. Nej, men det er ingenting. Uffe Baldon, sidste kommentar. Ja, men så jeg vil bare sige vedrørende Poul Nielsen, at jeg hørte engang, han holdt foredrag, og han kaldte det der for de diskretionære satsningers industripolitiske rationale. Stærkt. Mange tak til vores civilingeniør og livslang trafikplanlægger Knud Erik Andersen. Og også tak til vores kritiske bemærker, Uffe Paludan, uafhængig fremtidsforsker, som I altså kan høre samme tid og sted i næste uge. Tak fordi I kom, og vi glæder os til at se jer igen her på CEPOS.